bamser rejsebil. Flop! Coco og Charlie er her. Nå, jamen så lad os lukke dem ind. Hej Charlie, hej Coco. Goddag, Bing. Goddag, Flop. Goddag, Molly. Tusind tak, Flop. Vi ses, når jeg er færdig på klinikken. Det gør vi. Hej, farvel, hej. Så længe. Bing, jeg har det mest specielle legetøj. Det er magisk. Hvad er det? Det er ikke til dig, Charlie. Det er for børn, der er ældre. Jeg er ældre. Kom så. Lad os finde noget, du kan lege med, Charlie. En bakke til dig. Wow. Og en til mig. Tak. Oh, jeg skal vise dig det første, Bing. Okay. De magnetiske. Magnetisk! Magneter kan sidde fast på hinanden, og de kan skubbe hinanden væk. Se! Det er magisk! Magnetisk! Ja, og man kan også gøre det her. Wow! Ja, Ben. Den bevæger sig! Jeg vil bygge et højt tårn, så min regnbuefemus kan bo i. Wow! Coco har magneter, Flop! Fantastisk! Værsgo, Charlie. Kan de sidde fast på noget andet, Bing? Det ved jeg! Metalting! Som den her! Se, køleskabet er lavet af metal! Hvad er metal, Flop? Vi laver mange ting af metal, Bing. Og nogle gange er det magnetisk. Den her er magnetisk. Og den her er magnetisk. Og brølespanden. Nej, Bing. Den er ikke lavet af metal. Den er lavet af plastik. Nå. Nej, Charlie. Det er meget vigtigt, at Charlie ikke sluger en magnet, Bing. Det er virkelig farligt. Ja, Bing. Du skal passe godt på mine magneter. Nå. Lad os hellere holde magneterne væk fra Charlie. Okay. Kom så, Bing. Vi bygger et tårn til min regnbuefemus. Jeg vil finde flere magnetiske ting. Okay. Må jeg godt gå ud i haven, Flop? Selvfølgelig, Bing. Jeg kommer ud med Charlie om lidt. Pas godt på min magnet, Bing. Hov, bordet er metal, Flop. Det er magnetisk. Yep, bordet er af metal. Bolden er ikke magnetisk. Nøglen. Nøglen er magnetisk. Yep. Metal. Nej. Bing, er alting okay? Nej. Magneten faldt ned i et hul, Flop. Nå, okay. Hvor er den, Bing? Magneten faldt ned lige dernede. Bing, hvad er der sket? Din magnet er faldet derned, Coco. Ja. Vi skal bare lige have fat i den. Undskyld, Coco. Det var altså et uheld. Ja, det ved vi godt, Bing. Det var bare et uheld. Lad mig prøve. Jeg vil have min magnet tilbage. Godt. Vi må tænke. Dine hænder kan ikke nå den. Nej. Og dine hænder kan ikke nå den. Oh. Måske kan vi bruge noget andet. Jeg har prøvet med en pind, Flop. En pind? God idé, Bing. Ja. Godt, lad os se. Det eneste, vi skal bruge, er noget sejlgarn. Ja. Og så får vi brug for noget, der kan sidde fast på en magnet. Jeg ved det. Den her. Nøglen er metal. Perfekt. Flot klaret, Bing. Hvem er klar?
til magnetfiskeri. Åh, mig, Flop! Ja, også okay. Mig! Så må vi skiftes. Okay. Okay. Længere ned, Bing. Længere ned. Okay. Næsten. Åh, lidt til venstre. Jeg fik den! Det var flot! Godt klaret, Bing! Det var godt, Bing Kanin! Kom så, lad os bygge mit tårn færdigt! Okay. Ja, kom så, Charlie. Hej! Coco har magneter, og de kan klæbe til ting, der er magnetiske. Men ikke til min bold eller brølespanden. Jeg fandt magnetiske ting. Og så tabte jeg Kokos magnet i haven, og jeg kunne ikke få den op. Koko blev sur, og det kunne jeg ikke lide. Så fiskede vi efter magneter, og så fiskede jeg Kokos magnet op igen. Nogle gange sidder magneter ikke fast på ting, men nogle gange siger de klik, og så finder man dem igen. Magneter? Det er en ting for Bing. Du gør det, Bing. Tak. Bump. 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 Er det nu, vi skal hjem til der, hvor Sula bor, Flop? Ja, lad os komme afsted. Sula og jeg skal lege i dag, og Amma sagde, at hun vil lave en helt særlig gulerodsbagel til mig. Så kan jeg da bedre forstå, at du glæder dig. Prosit. Det lyder, som om du er blevet forkølet, Bing. Kom nu, Flop. Vi skal afsted. Jeg elsker bare Amas bagels. Og dem med gulerod er bare det bedste, der findes. Pusset. Har du det godt, Bing? Yep. Nu skal vi over til Sula. Okay. Jeg glæder mig virkelig. Det er virkelig vinterkoldt udenfor. Du skal have en jakke på. Okay. Men så skal vi over til Sula. Vi skal lege. Og så skal jeg have min gulerodsbagel. Selvfølgelig. Atchoo. Og prosit. Vil du have et lommetørklæde? Nix. Det tror jeg altså, du skal have, Bing. Så. Så er det væk. Her. Nu skal vi afsted. Atchoo. Og prosit. Atchoo. Og prosit. Atchoo. Og prosit. Her. Og Bing. Du er altså helt varm. Jeg er ikke sikker på, at du har det godt. Jo, jeg har det altså godt. Men du er jo helt snottet. Jeg er ikke snottet. Nu skal vi hen til Sula, Flop. Først skal vi have styr på alle de dumme snotbakterier. Atchoo! Prosit. Atchoo! Og prosit! Atchoo! Og prosit! Nå, skal vi tage hen til Sula nu? Men så giver du måske dine bakterier til Sula. Så kan det være, at hun også bliver forkølet. Vi tager dig hen en anden dag. Nej, jeg vil altså virkelig gerne hen til Sula og spise Amas gulerodsbagel. Det forstår jeg godt, Bing. Men vi bliver nødt til at holde dig hjemme under dynen i dag. Åh. Og prosit. Kom med. Varme til dine ben og arme. Mange tak. Selv tak. Hoppeti. Jeg ringer lige til Amma og Sula og siger, at vi ikke kan komme. Jeg ville altså virkelig gerne have haft min gulerodsbagel. Hallo? Hej, Amma. Det er Flop. Hej med dig. Jeg er bange for, at vi ikke kan komme i dag. Bing er blevet forkølet. Nej, jeg er ikke. Prosit. Den ja, men vi ses jo en anden okay. Dag. Farvel. Amma og Sula sagde, at de glæder sig til at se dig igen. Men jeg ville altså bare virkelig gerne have været hjemme hos Sula i dag. Atchoo! Og prosit. Se, sådan skal det gøres. Vi fangede de bakterier. Prøv at se, om du selv kan fange nogen af dem. Atchoo! Og prosit. Ja, dem fangede du også. Hvad siger du til, at du læser i din Hobbity-bog? Og så går jeg ud og laver en kop varm te med honning. Så får du det bedre. Og prosit.
Kamillete med honning. Er det ikke godt? Hvad er det? Jeg kan hele tiden høre den der larmflop. Bing! Hej, Bing! Sula! Det er Sula-flop! Ja! Halløj, Bing! Hej så, Sula! Hej, Sula! Hej, Amma! Halløjsa! Er der en snottet kanin derinde? Ja, mig! Jeg har snot i næsen! Så kommer der en særlig leverance, så du kan få det snot ud af næsen. Det er til dig, Bing! Prosit! Hvad er det? Det er så du hurtigt, jeg kan blive rask, Bing. Det er min gulerodsbagel! Mange tak, Amma! Og mange tak, Sula! Har I lyst til at komme ind og lege? Nej, ellers tak, Bing. Vi vil ikke smittes med din snotnæse. Han har snotnæse. Atchu! Og prosit! Du kan komme hjem til os og lege en anden dag. Snotnæse, gå din vej, så Bing kan komme og lege med mig. Atchu! Og prosit! Okay, Sula. Lad os tage hjem, inden bakterierne får ramt på os. Farvel, Bing. Farvel, Bing. Farvel! Vi ses, og jeg er blevet helt rask igen. Farvel, Sula. Farvel. Farvel, Amma. Farvel. En gulerodsbagel. Sula gav mig min bagel, men jeg gav hende ikke min bakterieflop. Det var rigtig flot, Bing Kanin. Hej. Jeg vil gerne hjem til Sula og lege. Men min næse blev ved med at sige action. Og det var sådan helt grønt og slimet. Flop sagde, at jeg ikke måtte komme udenfor. Fordi jeg kunne give mine bakterier til Sula. Og det gjorde mig trist. Så Flop gav mig en dejlig varm dyne på. Men så kom Sula og Amma og gav mig min gulerodsbagel. Og den smagte mega lækkert. Jeg kan lege med Sula, når jeg er blevet rask. Snotnæse, det er en ting for Bing. Atchu! Kom så, salathoved. Det er tid til at gå i seng. Goddag, salathoved. Er Bing klar til at gå i seng? Ja! Godnat, salathoved. Okay. Har du været i bad? Yep. Har du børstet tænder? Yep. Pling. Har du fået pyjamas på? Yep. Ligger tæppet klar? Yep. Det er helt blødt. Og er Hobbity klar? Hobbity. Han er altså ikke her, Flop. Han er nok lige i nærheden. Jeg kan ikke finde ham, Flop. Lad os lige tænke over, hvad vi har lavet i dag. Og så kan vi måske huske, hvor han er. Vi vandede alle blomsterne ude i forhaven. Og også i baghaven. Og så gik jeg indenfor for at lege med biler. Aha. Men Hobbies, I kom ikke med indenfor. Jeg glemte ham udenfor! Jamen, det gør ikke noget, Bing. Vi kan gå ned og finde ham. Men det er jo helt mørkt. Det ved jeg. Jeg skal nok gå med dig. Hey, se, hvem der er kommet frem for at hjælpe os. Månen! Ja. Men Hobbity er altså meget bange for mørke. Jamen, så kan vi jo bruge din lygte. Ja, min lygte! Ja, det bliver et rigtigt eventyr. Vi kommer nu, Hobbity. Hør, der er nok lidt køligt derude. Værsgo. Goddag, gummisøvner. Vi skal udenfor i mørket. Det bliver et helt eventyr. Er du klar? Yep. Her er din lygte. Mange tak, Flop. Kom så. Det er okay, Bing. Jeg er lige her. Okay. Alle har forladt gaden. Ja.
De gør sig alle sammen klar til at komme i seng. Det er okay, Bing. Det er bare en bil med tændte forlygter. Det er Arlo. Ja. Goddag, Arlo. Arlo. Arlo ligger ikke i sin seng, Flop. Nej. Katte elsker mørke. De går ud og leger, når vi går i seng. Farvel, Arlo. Jeg får fundet blomsterne, Flop. Men Hoppus er ikke her. Hvor er han, Flop? Han er lige i nærheden, Bing. Oh. Skal vi prøve at lede i baghaven? Ja. Jeg kan huske, at Hoppus legede i det lille træ. Så er han nok ude på eventyr. Ligesom os. Jeg skulle hellere finde ham. Ja. Den her vej, Flop. Der er mørkt. Alt ser anderledes ud. Ja, det gør det. Hvad er det? Det er bare skuret, Bing. Se. Ja. Ja. Det er Pando. Flop. Hej, Pando. Yeah. Vi er ude på et eventyr. Hoppity er herude helt alene i mørket. Jeg tror ikke, han kan høre dig, Bing. Godnat og sov godt, Pando. Det lyder som fru Frø. Jeg kan ikke se hende, Flop. Flop, det er det lille træ. Ja. Jeg kommer nu, Hoppity. Han er ikke her. Hvor er han, Flop? Vi skal nok finde ham, Bing. Han er her et sted. Hvor er du, Hoppity? Han er helt alene. Han bliver helt ensom, når jeg ikke er der, Flop. Det er okay, Bing. Hoppity! Tag det nu helt stille og roligt. Lad os lede mellem træerne. Okay. Sådan der. Bing, se. Det var fru Frø. Goddag, fru Frø. Vi leder efter Hoppity. Hoppity! Fru Frø fandt Hoppity, Flop. Ja, det gjorde fru Frø faktisk. Hoppity, vi har let efter dig. Han har godt nok været ude på eventyr. Jeg vil være med, at han har vuschet op til månen for at møde månevogteren. Så har han godt nok vuschet langt, Bing. Se. Se lige månen, Hoppity. Ja. Den er godt nok smuk. Hoppity vil gerne indenfor nu, Flop. God idé. Kom så. Lad os gå indenfor igen. Yep. Jeg glemte Hoppity i haven, så Flop og jeg var nødt til at gå ud og finde ham. For ellers ville han blive bange, når han var helt alene i mørket. Og haven ser helt anderledes ud, når det er helt mørkt. Så jeg havde min orange lygte med, og jeg ledte alle steder. Men Hoppity var der ikke. Så sagde Flop, tag det stille og roligt. Og så fandt jeg Hoppity. Hoppity var glad for, at jeg fandt ham. For han ville rigtig gerne se på den smukke måne. Men han ville også rigtig gerne ind og sove i sin seng. Mørke, det er en ting for Bing. Jeg elsker dig, Hoppity. Jeg gemmer mig. Kom og find mig. Hvor er Bing? Bing! Bing! Jeg bød af dig, Flop. Ja, det gjorde du, sørme. Igen! Igen! Kom og find mig, Flop! Okay. Bing? Hvor er han nu henne? De der buske griner enormt meget. Det var jo dig, Bing. Jeg bøv er der igen, Flop. Du er meget god til at gemme dig. Og du er meget god til at finde mig, Flop. Jeg sulten. Skal vi tage ud og finde noget frugt til en
dejlig stor frugtsalat? Ja, lad os have hen til Patricks butik. Okay. Moms, moms! Yeah. Løb nu ikke for langt væk, Bing. Sørg for, at jeg kan se dig. Kom så, Flop. Okay. Yep. Grøn kanin betyder... Go, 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 go! Kan vi købe nogle æbler og pærer og appelsiner? Selvfølgelig. Og kan vi købe en helt ananasflop? Nå, det kan vi godt. Ja. Hej så, Patchet. Hej, vi skal lave en stor frugtsalat med æbler og pærer og appelsiner og en helt ananas. Bing. Det lyder lækkert. Mm. Hej så, Flop. Hej, Patchet. Her skal du se, Bing. Masser af dejlige æbler. Mums. Jeg gemmer mig. Kom og find mig. Hvor er Bing nu henne? Han står om bag... Shhh. Nå, jeg mener, det ved jeg altså ikke. Tja, han er jo ikke heromme. Men jeg synes, at jeg kan høre ham et sted. Bøh, så fandt jeg dig. Du gør mig, Flop. Ja, nemlig. Kan du hjælpe mig med at finde nogle pærer? Yep. Der er de. Mange tak, Bing. Nå, hvad skulle vi så ellers bruge? Appelsiner. Ups. Så, nu skal jeg hjælpe jer. Mange tak, Patchet. Det må du undskylde, Patchet. Flop, det er så hyggeligt, når I kommer forbi. Jeg elsker, at vi altid kan få en lille sludder for en sladder. Ja, lige præcis. Nå, hvad var det ellers, I skulle bruge, Flop? Åbenbart skal vi også bruge en hel ananas. Nå ja, jeg ved, at jeg har en ananas et eller andet sted. Jeg gemmer mig. Goddag, Patchet. Hej. Kom og find mig. Flop, jeg gemmer mig stadigvæk. Sådan der. Mange tak. Farvel med dig. Bing? Ananas. Flop! Bing? Bing? Bing, hvor er du? Kom nu og find mig! Jeg kommer nu, Bing. Flop! Bing! Flop! Der er du jo. Er du okay? Jeg blev rigtig bange, for jeg kunne ikke se dig. Jeg kunne heller ikke se dig. Jeg gemte mig, og så lukkede døren sig. Og jeg kunne ikke åbne den igen. Du kom ikke og fandt mig, Flop. Jeg vidste ikke, at du gemte dig, Bing. Jeg gider ikke at gemme mig mere, Flop. Okay. Skal vi så ikke tage hjem og spise en dejlig frugtsalat? Ja. Stakkels Bing. Kom så. Sådan der. Se, Bing. Æbler, pærer, appelsiner. Men vi har jo stadig ikke fundet den der ananas. Jeg var ellers sikker på, at jeg havde en ananas et eller andet sted. Så du en ananas inde på lageret, Bing? Nej. Skal vi gå derind og kigge? Flop, vil du gå med mig derind? Selvfølgelig. Nå, hvor i alverden kan jeg mon have lagt dem? Der! Der er de jo. Ja. Det er hele ananas! De gemte sig også. Yep, og vi fandt dem. Det var flot, Bing Kanin. En hel ananas. Ja, nemlig. Jeg gemte mig, og Flop ledte efter mig. Og så tog vi hen til Patches butik, og jeg gemte mig igen. Men Flop ledte ikke efter mig. Og så smækkede døren i, og jeg kunne ikke se Flop. Og det gjorde mig bange, så jeg råbte,
Flop! Flop! Og så fandt han mig! Og vi blev bare rigtig glade. Hvis jeg vil have, at Flop skal finde mig, så er jeg først nødt til at fortælle ham, at jeg gemmer mig. Gemmeleg, det er en ting for Bing. Bøh! Jeg er færdig med min juice. Færdig. Min er tom. I tre laver nogle interessante fløjtelyde med jeres juicebrikker. Padgett kan fløjte uden at have en juicebrik. Hvordan gør du det, Padgett? Først så spidser man læberne sådan her. Så tager man en dyb indånding. Og så puster man stille og roligt. Prøv igen. Spids læberne, dyb indånding og pust. Det er svært. Det er svært. Man skal øve sig, før man kan fløjte. Du kan godt fløjte, Flop. Ja, det kan jeg, Bing. Men ikke lige så godt som Padgett. Hun har en helt særlig evne til at fløjte. Hvad en evne? En evne er, når man er særlig god til noget. Padgett har evnen til at fløjte. Og Flop har evnen til at spille på en sansula. Har jeg også en evne, Flop? Ja da. Alle har en evne, Bing. Man skal bare finde den. Jeg har en evne. Jeg har evnen til at blæse i min snabel. Hør! Wow! Det vil jeg også prøve. Også mig. Jeg tror ikke, at vi har nogen snabelevner, Pando. Det er svært, når man ikke har en snabel. Jeg har også en evne. Jeg kan gøre det her. Prøv at se. Hvordan er du blevet så god til at dreje rundt på jorden, Pando? Det er bare en evne, jeg har. Jeg vil også gerne have en evne. Du har skam også en evne, Bing. Wow! Hvordan ved jeg, hvad min evne er? Du skal bare blive ved med at prøve nye ting, og så finder du din evne. Jeg har det! Jeg kan jo gøre sådan her. Du har evnen til at stå på ét ben. Se lige min evne. Den evne har jeg også. Det har jeg også. Okay, se, jeg har også den her evne. Det er meget flot. Okay, du har evnen til at tromme på benene. Den evne har jeg også. Ja, det har jeg også. Særlig evne til at tromme på benene. Jeg vil have min egen helt særlige evne. Jeg har det! Jeg kan det her! Du har vist en særlig evne, Bing, til at læbe. Vi har vist alle en særlig evne til at læbe. Ja! Men hvad er min evne? Du skal nok finde den. Prøv at tænke dig om. Jeg kan gøre det her. Okay. Du har også evnen til at slå en yttesøtte koldbøtte. Yttesøtte koldbøtte. Så er lige mig. Den evne har jeg også. Også mig! Okay, jeg har evnen til at slå en øttesøtte koldbøtte. Se! Pas på, Bing! Forsigtig, Pando! Er du okay, Bing?
Ej, undskyld, Bing. Jeg koldbyttede lige ind i de døre. Åh, stakkels Bing. Au. Din stak. Det må have gjort ondt, Bing. Pando trampede på mig. Åh, Pando gjorde det ikke med vilje. Jeg vidste altså ikke, din øre lå der. Det er okay, Pando. Du gjorde det jo ikke med vilje. Går det bedre nu, Bing? Lad os se. Hvad var det der for en lyd? Hvad for en lyd? Den der pop-pop-lyd. Hvad? Den her? Ja, ja den der. Den der! Pop-pop! Jeg vil også prøve. Mine ører kan ikke sige sådan. Jeg vil også prøve. Hvordan gør du det? Jeg gør sådan her. Det er fantastisk. Er det min evne, Flop? Ja, nu har du fundet din evne. Det var flot, Bing Kanin. Hej. Vi ledte efter vores særlige evne, men jeg kunne slet ikke finde ud af, hvor min var. Og jeg prøvede alle mulige forskellige ting. Og så slog Pando en øde, søde, kolde bøtte på mit øre. Og det gjorde ondt. Men det var okay, for jeg fandt ud af, hvad min evne er. Jeg har evnen til, at min øre kan sige klik og klok. Sådan her. Alle har en eller anden særlig ting, som de kan gøre. Man skal bare sørge for at lede, indtil man finder sin evne. Evner? Det er en ting for Bing. Hvad er din evne? Nu er det helt pladret, Flop. Her. Pyt dig med det, Bing. Vil du gøre det? Prøv en gang selv, Bing. Okay. Og meget forsigtigt. Meget forsigtigt. Jeg klarer det! Det gjorde du. Der er ingen grøn. Hvorfor laver du ikke en grøn, Bing? Hvordan laver man grøn? Her. Prøv med en lille smule gul. Okay. Gul, gul. Og nu en lille smule blå. Blå, blå. Godt. Hvordan vil du lave grøn, Bing? Jeg blander dem. Lige præcis. Se, den er grøn, Flop. Ja. Det er græsset. Og meget flot. Nu skal jeg bruge orange. Jeg vil nemlig male dig, Flop. Okay, Bing. En lille smule rød. Rød, rød. Og gul. Gul, gul, gul. Orange! Ja, nemlig. Nej, Flop! Den blev brun! Ja. Når man blander farver, skal man huske at vaske børsten, når man skifter farve, Bing. Nå. Dyp den. Tør den. Dyp den? Jeps. Tør den? Undskyld, Flop. Det er okay. Prøv igen, Bing. Rød. Gul. Orange! Dum, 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 dum. Det er dig, Flop! Ja, det ligner mig på en prik. Hej, Bing! Goddag, Sula. Det er Sula, goddag, Flop! Goddag, alle sammen. Jeg blander farver og maler. Wow. Det lyder godt, Bing. Hvad er den orange klat? Det er Flop. Ja, det er det da. Må jeg også blande farver og male? Selvfølgelig må du det. Ja! Så længe du har et maleforklæde på. Okay. Og sådan der. Tusind tak. Vil du have en kop te, Amma? Ja, tak, Flop. Jeg laver en flodhestefe. Flodhestefe, la la la. Jeg maler en pigemus. God idé, Bing. Jeg skal bruge lilla. Man bliver nødt til at blande for at få lilla. Bing. Undskyld, Sula. Nu ved jeg,
skal spørge Flop, hvis du skal bruge vandhanen. Nej, jeg kan godt selv. Du godeste. Sikke et vandpjaskeri. Og hvor er vores farvemixer? Vi er herovre. Ja, også mig. Ja. Er I der? Er I okay? Nej, Flop. Slangen jagtede os. Det er en farlig slange, Flop. Jamen dog. Nå for søren. Hør her. Den er ikke farlig mere. Nej, her. Kom og se. Det er okay. Der er ingen farlige slanger her. Jeg vil åbne vandhanen. Og så blev den tændt, og så sagde det plask. Og det var en slange, Flop. Yeah. Nå ja, men du kan jo altid bede om hjælp, Bing. Ja, det sagde jeg også. Ja. Jeg vil bare vise, jeg kunne. Det er okay at vise folk, hvordan man gør ting, man kender til. Ja. Yeah. Men nogle gange er det en god idé at bede om hjælp. Her, prøv igen, Bing. Meget forsigtigt. Meget forsigtigt. Og sluk. Flot klar. Ja. Yeah. Hvorfor laver den en farlig slange? Hvis vi tænder den for hurtigt, så wusher den vandet igennem. Og det er det, der får slangen til at danse en vandslangedans. det er en vandslangedans, Fille. Er I klar? Yep. Okay, så er det... Nu! Jeg blandede farver og malede. Så kom Sula, og så væltede jeg vandkruset, og jeg brugte vandhanen til at fylde det op igen. Men så sagde det plask, og vandslangen forvandlede sig til en farlig slange. Og så løb vi væk, og så kom Flop og Amma og for at redde os. Og så fik Flop slangen til at danse vandslangedans. Og vi dansede vandslangedansen. At danse vandslangedans, det er en ting for Bing. Og en ting for Sula. Lange slange, lange slange. Se! En sommerfugl. Wow, Bing. Stille. Den er meget smuk. Den sidder på dit papir, Sula. Jeg elsker bare sommerfugle. Se lige der. Kom her. Se, hvor skal den hen? Jeg tror, den er træt at holde den. Nej. I må ikke beholde den. Sommerfugle hører ikke til indenfor. Flop har ret. De skal være udenfor. Ved blomsterne. Den flyver sin vej. Kom, lad os fange den. Den vil gerne ud, Flop. Det tror jeg, du har ret i. Lad os prøve at hjælpe den. Hvad laver den? Det er den forkerte vej, sommerfugl. Jeg kan fange den. Så. Forsigtig, Pando. Man skal være meget forsigtig, når det gælder sommerfugle. De er utrolig sarte. Lad os åbne dørene og alle vinduerne. God idé. Så kan den selv finde ud. Lad os åbne dem. Kom så, sommerfugl. Du skal flyve ud nu. Kom nu, sommerfugl. Alle blomsterne er derude. Hvor er den blevet af? Jeg kan ikke se den. Sommerfugl, hvor er du? Den er sikkert flosset vej. Ja, det er den nok.
Jamen, det betyder, at vi var gode til at hjælpe den. Mm. Ikke sandt? Mm-hmm. Men jeg kunne godt lide den. Også mig. Det ved jeg godt. Måske kan vi male vores egne sommerfugle. Åh, ja, lad os male nogen selv. Og der er en smart måde, man kan gøre det på. Man skal bruge et stykke papir. Ja, papir. Og vi skal kun male på den ene side. Sådan her. Okay. Og sådan her. Smart. Dup, til at male. Dup. Nå, fold papiret. Fold det. Pres det sammen. Og nu kan I åbne det. Åh, det er en sommerfugl. Må vi ikke godt lave en til? Ja. Men lad os lige hænge det her udenfor først, så det kan være. Ja, kom så, Åh, det gør ingenting, Bing. Åh, jeg kan godt selv rydde op. Åh, god idé. Sommerfugl, kom her, så hjælper jeg dig. Hvad er det? Jeg har fundet sommerfuglen. Lad mig se. Jeg vil gerne se den. Hvor er den, Bing? Her. Jeg holder den. Så, sommerfugl, nu er du kommet udenfor. Hvorfor flyver den ikke sin vej? Nej. Hvad er der galt med den? Lad os prøve at se. Er den død? Ja. Det tror jeg, den er. Nej. Jo, desværre. Du maste den. Jeg maste den ikke. Jeg var forsigtig. Gør den levende igen, Flop. Det kan jeg ikke, Bing. Nej. Men jeg vil jo bare hjælpe den med at komme udenfor. Ja, det ved jeg godt, Bing. Ja, Bing. Du prøvede bare at hjælpe sommerfuglen. Ja. Men jeg tror måske, at du holdt den en lille smule for stramt. Hvad skal vi så gøre med den nu, Arme? Tja, når noget dør, er det godt at begrave det og så sige ordentligt farvel til det. Det lyder som en god idé. Her. Det er et godt sted, tror jeg. Ved siden af blomsterne. Hvad laver du, Flop? Jeg gør det lidt behageligt for sommerfuglen. Jeg håber, du ligger godt, sommerfugl. Så. Nu skal vi alle sige farvel til sommerfuglen. Farvel, sommerfugl. Farvel, sommerfugl. Farvel, sommerfugl. Farvel. Bing. Farvel. Og mange tak, fordi du kom og gjorde vores dag bedre. Ja. Det er det, vi alle sammen vil huske dig for. Stakkels sommerfugl. Den bliver nok ensom. Bing, vores sommerfuglmalerier kunne være venner med den. Ja. Det tror jeg, at sommerfuglen ville elske. Jeg skal holde sommerfuglen med selskab. Okay. Lad os lægge dem på række. Min skal ligge her ved siden af den. Værsgo, sommerfugl. Jeg synes, at min skal ligge her. Og se! De basker alle sammen med fingrene. Hvor er det smukt. Det ser flot. Ja. Nu bliver sommerfuglen slet ikke ensom. Det er jeg glad for, Bingkanin. Jeg så og malede, og så kom der en sommerfugl indenfor. Jeg vil hjælpe den med at komme udenfor igen. Men jeg holdt den lidt for stram, så den blev mast. Flop kunne ikke gøre den levende igen. Og så blev jeg ked af det. Og så begravede vi den ved blomsterne. Og sagde farvel til den. Og så gav vi den vores malerier. Næste gang, der flyver en sommerfugl indenfor, vil jeg selv lade den finde udenfor igen. Sommerfugle? Det er en ting for Bing. Og jeg vil altid huske vores sommerfugl. Hvad bygger du, Bing? Et tårn, der er lige så højt som mig. Lige så højt som dig? Jamen så får du brug for flere klodser. Hej så, Flop.
Hej Coco. Hej Charlie. Jeg har nye tusser i min taske, og de kan tegne med glimmer. Og jeg har alle farver, men jeg kan altså bedst lide den lille. Vil du se dem? Åh, hvad er det, Bing? Det er klodser. Åh, dem kan jeg godt huske. Da jeg var lille, var de mine. Åh, må jeg være med, Bing? Men jeg skal altså bruge den klods som tårn. Åh. Er der ikke klodser nok til jer begge to? Værsgo, Bing. Den er til dit tårn. Mange tak, Flop. Jeg vil lave en regnbue, og den skal starte med den flotte lilla. Lilla er min yndlingsfarve. Det tårn er næsten høj end dig, Flop. Er det næsten lige så høj som mig? Ikke endnu. Du skal bruge flere klodser. Og så er den mørkeblå. Yndlingslilla mørkeblå, blå og grøn og siden gul. Alle farverne, de må være i min regnbue. Her. Så. De tårn er en smule ustabilt. Er det lige så højt som mig nu? Næsten lige så højt, Bing. Blå. Grøn. Og så god. Du skal ikke tygge på den, Charlie. Man skal bygge med klodser, ikke spise dem. Titterbø. Det er altså ikke den rødes tur endnu. Rød skal være den sidste i min regnbue. Og jeg har kun nået til orange. Flot orange og så rød, ligesom solens morgenglød. Alle farver er at skue i min fine regnbue. Rød, orange, gul, grøn, blå, mørkeblå, lilla. Hvad så med nu? En klods mere. Så er det lige så højt som dig, Bing. Kun én klods mere? Nu mangler jeg kun den røde klods. Hvor den røde klods blev af? Charlie har den. Ikke tykke på den, Charlie. Squee. I slip, Charlie. Her, du kan få Squee. Jeg skal bruge den røde klods til min regnbue. Men jeg skal bruge den til at bygge mit tårn færdig. Han vil ikke give slip. Han vil aldrig give slip. Kun hvis vi får ham til at grine. Se her, Charlie. Alle farver er skue i min fine regnbue. Det her får ham til at grine. Charlie. Bæh. Charlie er ret glad for Titte Burbing. Men hvis du vil have klodsen tilbage, har vi brug for noget, der virkelig får ham til at grine. Jeg har det. Der er noget, der altid får Charlie til at grine. Se, Charlie. Charlie, se! Så. Så for søren. Mit tårn. Det var ikke bygget færdigt. Det var næsten lige så højt som mig. Og du ødelagde det. Men det virkede. Vi fik den tilbage. Og nu er min regnbue færdig. Hey, Bing, det er ikke i orden. Mit tårn. Du ødelagde min regnbue. Stop, Coco. Nu skal jeg starte helt forfra igen. Så. Jeg troede, vi skulle lege med klodserne. Ikke skændes om det. Jeg vil gerne bygge en regnbue. Og hvad så med mig? Jeg vil bygge et tårn. Præcis. Skal vi ikke bygge begge dele? Men vi kan ikke bygge en regnbue og et tårn, Flop. Der er ikke klodser nok. Er du sikker? Hvad med, at vi bygger et nyt tårn sammen? Det kunne jo være et regnbuetårn. God idé, Coco. Se, Bing. De lilla skal stå her. De mørkeblå skal stå her. Der skal din klods stå, Bing. Det er jo slet ikke ligesom et tårn, Flop. Nej, ikke endnu. Så er det blå, ligesom i regnbuen. Jeg er med. Så er det grøn. Og så er det guls tur. Ja, gul. Orange. Orange. En klods mere. Og rød. Det er en helt perfekt regnbue. Se, den starter med rød, så orange, gul, grøn, blå, mørkeblå og lilla. Se, Flop. Vores tårn er lige så højt som mig. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Det er et meget flot regnbuetårn. Charlie vil have den røde klods tilbage.
Kom her, Charlie. Lad os gøre det igen. Igen! Hej, jeg byggede tårn, og det var næsten lige så højt som mig. Og det er meget højt. Men så væltede Coco det, og jeg blev meget vred. Og så ødelagde jeg Cocos regnbue. Og så blev Coco også vred. Men så byggede vi et regnbuetårn sammen, og vi væltede det også sammen. Og det var sjovt. Jeg kunne rigtig godt lide mit tårn, men det var faktisk sjovere at bygge regnbuetårnet sammen med Coco. At lege sammen er en ting for Bing. Lad os gøre det igen! Nå, hvem kan finde en, der er med ind til den her? Det er en gulerod. Der! Ja, de er ens! Oh! Godt klaret, Bing. Okay, her kommer en til. Den til mig! Oh, den ved jeg, hvor jeg er. Der! Ja, der! I har ret. De er ens. Yeah! Yeah! Godt klaret, Pando. Jeg elsker tomat. Føj, jeg elsker gulerødder. Jeg elsker gulerødder, og tomater, og jordbær, og broccoli, og vindruer. Åh, Sula! Alt den snak om mad for Ammas mave til at knurre. Åh, nå, hvem har lyst til frokost? Mig! Mig! Pando, se lige min nye madkasse. Oh. Hoppeti, vush! Hey, Bing. Prøv lige at se min nye madkasse. De er ens! Se, Flop. De er ens. Ja, de er. De er ikke ens. Wow. Se lige, Sulas. Er din madkasse magen til nogen andres? Nej, jeg har valgt at sætte klistermærker på den, så den ikke er magen til nogen anden madkasse i hele verden. Hvorfor står jeg herinde helt alene og venter på beskidte hænder, der skal vaskes, inden vi spiser? Kom så! Vi kommer! Kom så! Nå, jeg hører, at I drenge har fået helt nye madkasser. Ja, og det må hoppe til rush på. Og de er ens! Det er da løgn. Nej, Amme. Er du klar, Bing? Yep. Hoppeti-vush! Pando, kan din det her? Ja. Okay, Bing. Kan din det her? Ja. Okay, Pando. Kan din så det her? Wow! Det vidste jeg godt nok, jeg ikke kunne. Hoppeti-vush! Nå, det lyder som om I larmende hoppeti-fans ikke er sultne. Så skal jeg ikke bare sætte jeres mad væk? Nej, jeg er sulten, Amma. Jeg er altså også sulten. Flop er altså også sulten. Kom her, Flop. Jeg smører en bagel til dig. Åh, tak, Amma. Det er pænt af dig. Tomater. Jeg vil have gulerod-sandwich. Flop. Han er ved at få en bagel. Gulerødder. Jeg vil have en tomat-sandwich. Ost. Nam. Nej. Det er tomatjuice. Hvor er min gulerodsjuice henne? Det her er ikke min. Druesaft. Tomater. Gulerødder. Hey! Du har fået min frokost, Pando. Nej, du har fået min frokost. Jeg vil have din. Her. Tag din egen frokost. Hey! Her. Hvad er det her? Den er til dig. Nej. Hvad med den der? Hvad? Værsgo, Bing. Jeg vil ikke have den her. Jeg tror, at det der er min. Nej. Nu er det hele sammen. Og det her er din madkasse. Nej, det her er min. Det er min madkasse.
Der hopper til vush på siden. Det er der også på min. De ens. Hey, Pando. Det her er altså min. Nej. Hvad handler alt det her hurlumhej om? Hvad sker der, Bing? Pando har taget min madkasse, og han vil ikke give den tilbage. Nej, jeg har. Det her er min madkasse. Er du sikker på, at Pando har taget din, Bing? Ja. Ja, de ser også ret ens ud. Hvilken madkasse var der gulerødder i? I den der. I den der. Og hvem er det, der godt kan lide gulerødder? Mig. Jeg kan godt lide gulerødder. Så det der er din, Bing. Og det der er din, Pando. Min madkasse. Og altså, er vi nu helt sikre på, hvis der er hvis? Hvad siger du, Bing? Jeg er lige tvivl om, det her det er min, for jeg har sat klistermærker på. Må vi også få klistermærker? Ja! Yeah! Må jeg bede om klistermærkerne, Amma? Selvfølgelig. Her er de. Mange tak, Sula. Nå, hvem vil have et klistermærke? Mig! Mig! Må jeg gerne få det med raketten? Ja da. Bing, hvilket et vil du bede om? Vælg den med raketten. Nej, jeg vil vælge noget helt andet. Så det ikke er magen til dit. En frø. Kvæk, kvæk. Kvæk, kvæk. Au, fire. Kvæk, kvæk. Hop, hop, hop. Au, fire. Hej. Pando og jeg havde den samme madkasse. De var ens, men de blev byttet rundt. Så det gjorde vores frokost også. Jeg ville have min madkasse tilbage, men Pando sagde, at det var hans. Og så blev jeg vred. Og så hjalp Amma og Sulos med at sætte klistermærker på dem. Og nu kan jeg se, hvilken madkasse der er min. Det er rart at have noget, der mager til hinanden. Men hvis man ikke vil have, at tingene bliver byttet rundt, så skal man gøre dem en smule forskellige. Madkasser. Det er en ting for Bing. Og der er en frø på min nu. Okay, alle sammen. Hvem er klar til at lave noget helt særligt i dag? Det er jeg! Hvad er det der, Amma? Det er et æggehoved. Sådan er vi at have. Også mig. I skal alle sammen lave sådan et. Er det græs? Nej, Pando. Det hedder karse. No. Man kan spise det. Det vil jeg gerne. Flop har klippet æggehovedets hår. Det smager dejligt. Prøv at smage. Mums. Jeg kan godt lide det. Jeg kan også godt lide det. Føj, Pando. Okay, godt så. Når nu I skal lave jeres eget, så skal I først give jeres æg et ansigt. Okay. Flot. Jeg vil lave et glad æg. Han skal hedde Ægge. Og jeg vil kalde dig Skalle. Min er et monster. Han skal hedde... Wow! Min skal hedde Sula, fordi hun ligner mig på en prik. Hvorfor har Ægge ikke noget hår, Flop? Det gror ikke, før man har plantet frøene, Bing. Nå. Her. Det er en klump fugtigt vat, som I skal lægge ind i jeres æggehoved. Ind med dig. Okay. Yeah. Er I klar til at gro noget hår? Hold hånden frem. Men det der er jo frø. Det er det nemlig, Sula. Og dem skal I lægge ned i ægget. Ja, de her små frø skal virkelig på arbejde. De skal bruge lang tid på at blive til et flot æggehår. Her skal I se, for... Ups, I skal nok blive til rigtig flot hår. Det vokser altså ikke, Amma. Det vokser ikke lige med det samme, Bing. Det tager mindst en uge, før jeres æggehoved har lige så langt hår, som mit æggehoved havde. Hvor lang tid er en uge? Det er, når man har sovet 7 gange. Syv? Men det er meget lang tid, Amma. Ja, frøene skal bruge 2 ting, så de kan vokse. Masser af lys og masser af vand. Så, nu sætter vi dem her i vindueskarmen. Og så vander vi dem hver eneste dag. Jeg har ikke lyst til at vente til jeg sover 7 gange. Nej, men du kan allerede se, at der er sket noget, når du har sovet 1 gang, Bing. Nå. Okay, æggehovedmager. Så er det legetid. Yeah! Så skal vi lege teselskab, Amma.
Kom så! Nu har jeg det. Er du okay, Bing? Jeg ligger og sover, så ægges hår vokser ud. Lad os gå hen og kigge. Ægge! Åh. Man skal vente på, at håret vokser frem, Bing. Men jeg har sovet en gang. Åh, Bing. Jeg ved godt, det er svært at vente. Men man bliver nødt til at sove rigtigt derhjemme. Amma, må jeg gå udenfor og lege? Det var da en god idé. Kom så, Bing! Kunne I tænke jer en kop te, Amma og Flop? Åh, ja, tak. Det lyder dejligt. Kom med mig, Ægge. Der er masser af sol herude. Ægge, du kan jo også få mere vand. Hvad laver du, Bing? Abbe sagde, at ægge skal have masser af vand, for at håret gror. Så nu får jeg det til at gro. No. Nu kommer der mere vand, ægge. Nej! Ægge! Nej! Er ægge okay? Jamen dog. Nej. Bing har ødelagt sit æg. Hvordan gik det dog til? Jeg prøvede bare at få ægges hår til at gå hurtigere. Stakkels ægge. Ja, jeg gav ham masser af vand med haveslangen. Måske så gav du ham for meget vand, Bing. Ja, kan vi reparere ham, Amma? Det kan vi ikke, Bing. Han er for ødelagt til at blive repareret. Ægge er ødelagt, men det er frøene ikke. Må Bing lave et nyt æggehoved, Amma? Vil du gerne det, Bing? Ja, tak. Okay. Yay! Så kom du her. Kom så, Bing. Så. Jeg har ikke nogen æggeskal. Jamen, du kan bruge den her, Bing. Nå. Du kan tegne på den anden side. Ja. Se, Flop. Det er ægge. Nå. Hejsa, ægge. Her er nogle frøægge. Skal vi sætte ægge over til de andre æggehoveder? Ja. Så kom med. Her skal du se, ægge. Så er du sammen med dine venner. Hvad er det der, Amma? Ja, lad os se en gang. Det er et skilt, hvor man kan se, hvor mange dage det tager for æggehoderne at få hår. No! No! Så kan I male et nyt æg hver dag. Ja, du kan male det første æg, Bing. Så. Vi ses i morgen. Det var flot, Bing Kanin. Jeg lavede et æggehoved, der hed ægge. Men jeg havde ikke lyst til at vente til at sove 7 gange, før jeg fik grønt hår. Så jeg gav ægge alt for meget vand med haveslangen. Og så blev han helt ødelagt. Og det var slet ikke det, der skulle ske. Men jeg lavede en ny ægge. Og den her gang, der ventede jeg til at sove 7 gange. Og så havde han fået hår. At lære at vente, det er en ting for Bing. Se lige hans hår. se lige den her, Bing. Ja, vi fandt en, Flop. Ja. Skal vi prøve? Forsigtig. Yeah! Hvor er det flot. 1, 2, 3, 4, 5. Vi har 5 sten. 5? Hvor er det flot. Lad os finde en sten til. Lad os kigge derover, Bing. Okay. Wow. Se lige. Må jeg se? Der er et mønster på den. Den er helt snoet. Det er en meget særlig sten, Sula. Det bliver kaldt et ammonitfossil. Wow! Hvad er et ammonitfossil? Tja, det er en sten, der engang var levende. Jeg lavede flot. En sten er ikke levende. Før det blev til en sten, var det et ægte, levende havvæsen.
og den levede for millioner af år siden. Dengang var Hapsasaurus i live. Ja. Wow! Og så sank den ned i vandet. Ned til bunden af havet. Stakkels snoede ammonit. Og meget langsomt blev ammonitten til det her flotte fossil. Jeg elsker min ammonit. Det er min allersærligste sten. Jeg vil også finde en. Tja, de kan være meget svære at finde. Jeg er virkelig god til at finde ting. Lad os kigge der, hvor jeg fandt min. Okay. Okay. Hvad med den her? Hvor er det, lille ammonit-fossil? Ammonit, hvor er du? Husk nu at vende dig om, Bing. For måske gemmer den sig på den anden side. God idé, Sula. Er der nogen ammonitter på den her? Nej. Måske den her. Det var bare mudder. Se lige den her. Er det en ammonit? Nej. Men den er helt glitrende. Sikke en smuk sten, Sula. Den vil jeg beholde. Se lige den her. Nej. De ser alle sammen ens ud. Husk nu, at ammonitter har ligget i skjul i meget lang tid. Nå, klar eller ej. Her kommer vi, ammonitter. Se, der er masser af sten herovre, Bing. Okay. Er der nogen ammonitter her? Nej. Er det sådan en flok? Det tror jeg ikke, Bing. Må vi se din igen, Sula? Her. Mærk med fingeren her. Den er helt bombe. De fleste sten er glatte, men ammonitfossiler er lidt bulede. Husk at vende dem om, Bing. Nej. Der er alt for mange sten. Ja, der er mange sten, Bing. Men ikke flere ammonitter. Jeg finder aldrig en. De er også ret svære at finde. Men Sula har allerede fundet en. Ja, det har hun. Måske var hun bare heldig. Jeg vil også finde en ammonit, som er en million år gammel, ligesom Rapsasaurus. Og jeg vil også være heldig. Det ved jeg, Ben. Du har let meget ihærdigt. Men der er kun stenflop. Jeg har fundet tre glimte sten. Bing! Du har fundet ammonitter. Hvad? Se, lige bag ved dig. Ammonitter! Flop! Se! Sikke en flot samling ammonitter. En, to, tre, fire. Der er fire ammonitter, Sula. De er bumpet. Goddag, ammonitter. Det er Hapsasaurus. Goddag, ammonitter. Kan vi tage dem med hjem? Så kan vi vise dem hjem. Tror I, at vi tre kan bære den hele vejen hjem? Nej. Hvordan kan vi så vise dine ammonitter frem, hvis vi ikke kan tage dem med hjem? Jeg ved det. Vi kan tage et billede på din telefonflop. God idé, Bing. Sig ammonit-fossil. Ammonit-fossil. Må jeg se? Hej. Vi kiggede efter store sten. Men så fandt Sula et ammonit-fossil. Jeg vil også finde et ammonit-fossil. Men jeg kunne ikke finde et, og så blev jeg ked af det. Men så sagde Sula, se! Og så fandt jeg fire ammonitter. Jeg kan ikke tage mine ammonitter med hjem. Så Flop tog et billede. Nogle gange, når man prøver, så finder man en ammonit. At finde fossiler
er en ting for Bing. Og mine armometer er de bedste fossiler i verden. Åh, en dejlig kop kaffe. Det gør ikke noget, Bing. Du var bare en lille klumpe dumpe. Vi lader bare fugtighedsfrøen suge det op. Fugtighedsfrøen! Se lige, hvor tørstig fugtighedsfrøen er. Ja, nemlig. Åh, så. Nu skal jeg have min dejlige kop kaffe. Åh. Flop, jeg spiller over det hele. Det går ikke noget, Bing. Du var bare en klumpe dumpe igen. Fugtighedsfrøen kan virkelig godt lide det. Fugtighedsfrøen er altid tørst. Åh. Flop, æsken med morgenmad væltede. Det gjorde den også. Måske skal vi aftale, at din bil kun kører ned på gulvet, Bing. Ja, for så vælter den heller ikke morgenmadsæsken. Tror du, at fugtighedsfrøen kan drikke morgenmaden? Fjollet flop. Fugtighedsfrøen spiser da morgenmad. Se! Jeg tror altså ikke, at fugtighedsfrøen kan spise morgenmaden. Men hvem tror du så kan? Jeg kan spise den. Men du spiser jo ikke nede på gulvet. Men jeg tror, jeg kender en, der spiser på gulvet. Åh, jeg ved det! Støvsugeren! Ja! Yeah. Lad os finde støvsugeren frem. Støvsuger, vågn op. Støvsuger, vi har noget dejligt mad til dig. Det er så lækkert. Maden ligger på gulvet. Halløjse, støvsuger. Halløj. Kunne du tænke dig noget morgenmad? Ja, yeah, tak. Det vil han gerne. Det var da heldigt. Må jeg godt støvsuge, Flop? Selvfølgelig, Bing. Er du klar til, at jeg tænder støvsugeren? Ja, yep. Okay. Kør. Han er nok rigtig sulten. Nice. Du glemte noget derovre, Bing. Åh, ja. Og der er også noget derovre, Bing. Ja, og noget der. Er du færdig? Der mangler lidt. Okay. Flop, du skal stoppe. Hvad er der galt, Bing? Støvsugeren, den har spist min bil. Har støvsugeren spist din bil? Støvsuger, hvor er min bil? Jeg vil have min bil tilbage. Tja, lad os se, om vi kan få den tilbage igen. Hvordan? Jeg kan lukke støvsugeren op, og så ser jeg, om jeg kan finde din bil i hans mave. Gør det ondt på ham? Nej, det gør ikke ondt på støvsugeren. Han har en låge. Hvad en låge? Det er den her lille dør, som gør, at vi kan kigge ind i støvsugerens mave. Det er okay. Du kan bare stille dig derover. Det kommer nok til at støve lidt. Så gør vi det. Hvor er den? Aha! Der var du røget hen. Se! Det er da ikke mit bil. Her skal du se. Det er min bil! Hvorfor spiste støvsugeren min bil, Flop? Det var nok et uheld, at støvsugeren spiste den. Den var en klumpe dumpe. Støvsuger, man må ikke spise biler, så får man ondt i maven. Jeg tror, støvsugeren trænger til en lur, nu hvor han både har spist morgenmaden og din bil. Okay. Farvel, støvsuger. Farvel. Nu er jeg blevet helt søvnig. Man må ikke spise biler. Okay. Lige præcis. Og nu skal jeg...
Det gør ikke noget, Flop. Du var bare lige en klumpedumpe. Yep, jeg var bare en klumpedumpe. Støvsugeren skal nok spise det. Selvfølgelig. Nu må du ikke være fræk og spise min bil, støvsuger. Okay. Ja, nemlig. Vil du trykke på knappen, Bing? Yep. Okay. Kør. Mange tak, Bing. Så. Og nu har jeg vist fortjent den dejlige kop kaffe. Kan du sige tak til Flop for den dejlige kaffe? Mange tak, Flop. Hej. Jeg kom til at smide morgenmad på gulvet. Hov, så jeg hjalp Flop med at ordne det, og støvsugeren spiste det hele. Moms. Men støvsugeren kom til at spise min bil, og så kunne jeg ikke få den tilbage. Men Flop kunne få min bil ud af støvsugerens mave. Og det måtte jeg ikke gøre, for støvsugeren kører på strøm. Det er okay at være en klumpedumpe, men man skal være meget forsigtig, når man rydder op. At være en klumpedumpe, det er en ting for Bing. Og vi rydder selv op. Rap. Rap, rap. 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 Okay, Bing. Så er badet overstået. Rap. Har du fået pyjamas på? Rap. Og hvad mangler vi så? Tæppet. Tæppet? Er du sikker? Jeg troede, at vi skulle børste tænder efter pyjamasen. Tæppet. Jeg skal bare lige kramme det en gang, Flop. Okay. Og det er så blødt. Ja. Det dufter dejligt. Ja, det jeg gør det. Jeg elsker virkelig mit tæppe. Det er så dejligt blødt. Vil du prøve mit tæppe, Flop? Og ja, det er meget blødt. Dejligt blødt. Er badet overstået? Ja. Yep. Er pyjamasen på? Ja. Yep. Har du tæppet ved hånden? Ja. Yep. Er alting dejligt og blødt? Ja. Yep. Hvad skal vi så nu? Hoppeti-woosh! Hoppeti-woosh! Yep. Hoppeti skal også gøre sig klar til at komme i seng. Skal han det? Og se! Han har også et tæppe ligesom mig! Ja, nemlig. Hans kappe er hans tæppe. Dejligt blødt. Her skal du se, Hoppeti. Nu kan du kramme dit tæppe. Har dig og Hoppeti ikke glemt et eller andet? Tænderne! Jeg har ikke børstet mine tænder, Flop. Måske kan Hoppeti og dig sige whoosh ud på badeværelset og børste jeres tænder sammen. Okay. Hoppeti. Bing. Hvad er der? Nu skal du se. Så. Hoppeti. Er du klar? Jeg kan gøre det selv. Ikke brug for meget. Bare en lille smule er nok. Spyt. Skyld. Ding. Det var flot, Bing Kanin. Nu er det altså Hoppetis tur. Okay. Ding! Det var flot, Hoppeti. Din tænder er rene og fine. Yep. Nå. Bad? Yep. Pyjamas? Yep. Tæppekappen på? Yep. Er Hoppeti-huset færdig? Yep. Er tænderne børstet? Yep. Hvad mangler vi så? Jeg skal altså tisse nu. Okay. Ah.
Er du færdig? Yep. Flop. Hvad er der galt? Mit tæppe er blevet helt vådt. Tæppet er blevet helt vådt. Du skal tørre det, Flop. Åh, det går ikke, Bing. Tæppet har været nede i toilettet, så nu er det blevet beskidt. Jeg skal have tæppe på, når jeg skal ind og sove. Det ved jeg godt, Bing. Men tæppet skal altså først i vaskemaskinen. Nej! Jeg vasker tæppet, imens du sover. Og så er det helt rent og tørt igen i morgen tidlig. Men jeg skal bruge mit tæppe. Det er sengetid. Og jeg skal sove med det. Det ved jeg godt, Bing. Sengetid er tæppetid. Hop! Måske vil Hobbity gerne dele sit tæppe med dig. Det er altså alt for lille. Ja, det er lille. Men hvordan føles det? Det er blødt. Og hvordan dufter det så? Det dufter dejligt, Flop. Er det dejligt og blødt? Det er altså ikke lige så dejligt som mit tæppe, men det er altså rigtig blødt. Er det blødt nok til, at du kan sove med det? Yep. Men det er altså kun her i nat, så jeg kan få mit eget tæppe tilbage i morgen. Selvfølgelig. Okay så. Bad? Yep. Pyjamas? Yep. Er Hobbity-wushet færdig? Yep. Er tænderne børstet? Yep. Har du tæppet klar? Yep. Hvad mangler vi så? En historie! Okay. Rundt om hjørnet, i ro og mag, er Hobbity klar til at komme i seng i dag. Historien handler om Hobbity! Lige præcis, Bing. Den handler om Hobbity og dig. Og tæppet. Ja, nemlig. Hej. Flop lavede en kappe til mig ud af mit tæppe, så jeg kunne sige vush sammen med Hobbity. Men så røg mit tæppe ned i toilettet og blev vådt. Og så blev det ulækkert og beskidt. Så Flop var nødt til at lægge mit tæppe ind i vaskemaskinen, og det gjorde mig trist. Så Hobbity delte sin kappe med mig. Når man ikke kan kramme sit tæppe, så er det godt at finde noget andet, man kan kramme, når man skal sove. Et tæppe, det er en ting for Bing. Det er dejligt blødt. Se, hvad vi har her. Vi har heldet med os i dag. Er det et skat? Nej, Bing. Kartofler? Ja, Sula. Jeg satte små kartofler i foråret. Og så har jeg sørget for, at de har hygget sig nede i jorden. Og så er de vokset og vokset, ligesom dig og dig. Men hvordan? Jeg har passet dem og gjort mig meget umage. Må vi spise dem? Selvfølgelig, men de skal lige koges først. Men de er jo helt beskidte. Det gør ikke noget. Vi vasker dem bare indenfor. Vi kan bruge Pandos dump truck, Arma. God idé. Bing, se. Den har et ansigt, Sula. Og han smiler, Bing. Han kan godt lide os. Ja. Øj, han har godt nok en stor næse. En næstoffel. Goddag, Bing. Jeg hedder Næsotoffel. Goddag. Goddag, Næso. Vi kan altså ikke spise Næsotoffel, Arma. Det kan vi slet ikke få os til. Vi passer på ham. Ja, nu og for altid. Vi skal nok gøre os meget umage. Men husk, at kartofler ikke kan holde sig for evigt. Hvorfor ikke? Hvis man ikke spiser dem i tide, bliver de dårlige. Og så er man nødt til at smide dem ud. Bare rolig, Næso. Vi skal nok lade være med at smide dig ud. Kom så, Næso. Hop! Flop! Ja? Vi har fundet en kartoffel. Han hedder Næso. Goddag, Næso. Han ser ud til at være en meget heldig kartoffel. Det er han også. Vi passer godt på ham.
Lad os vise Nesse rundt, Bing. Ja, du vil godt kunne lide stedet, Nesse. Det her er en rutsjebane. Værsgo. Mange tak, Flop. Kom så, Nesse. Dumpshocken er for stor, Sula. Han kunne falde ud. Åh, Nesse har brug for en klapvogn. Ja. Den der, Bing. Vær så god, Nesse. Det er din klapvogn. Det der er toilettet. Skal du hælde vandet fra kartoflerne, Nesse? Nej tak. Naturen kalder ikke lige nu. Åh, men jeg er sulten. Lad os holde et teselskab. Kom så, Nesse. Ja. Nesse, sid nu lige lidt pænt. Undskyld. Her er din tebing og mælk til dig, Nesse. Hvad spiser kartofler egentlig, Sula? Broccoli og chokoladekage. Moms, moms, moms. Mange tak, Sula. Nu vil han gerne lege. Hvad skal vi lege? Lad os rutsje. Er han ikke for lille? Måske bliver han bange, Bing. Jeg skal nok rutsje sammen med ham. Ui! Det kan han godt lide, Sula. Så er det mig. Okay. Kom herop til mig, Nesse. Det kan han rigtig godt lide. Igen. Den her gang vil han køre hurtigere. Vær forsigtig, Bing. Det skal nok være. Grib ham! Nej! Nesse! Nej! Nesse! Sula! Vi har ødelagt Nesse! Bing, hvad er der galt? Han har mistet sin næse. Nå, da. Hvor er den blevet af? Jeg har fundet den, Bing! Hvor godt! Nu kan vi reparere ham. Den vil ikke sidde fast, Bing. Vi har ødelagt Nesse. I gjorde det jo ikke med vilje, Bing. Se lige, hvor mange kartofler der er her. Dog. Hvad søren er der sket med Nesse? Vi var ikke forsigtige nok, og så gik han i stykker. Ja. Hvad skal vi gøre, Arma? Tja. Vil du ikke nok lade være med at smide Nesse ud? Det lader jeg være med, Bing. Men husk nu, kartofler kan ikke holde sig for evigt. Ved I hvad? Der er noget andet, vi kan gøre. Kan der vokse en ny Nesse ud? Nej, desværre, Sula. Oh. Men kan I huske, hvordan mine små kartofler voksede og voksede? Mm. Ligesom dig og dig. Mm. Så hvis vi planter Nesse og hans lille næse, kan der komme endnu flere nye kartofler. Vent, øjeblik. Stakkels Nesse. Nesse. Her. Læg Nesse ned i den her potte, og hans næse ned i den her. Kan han lide at være dernede? Ja, han hygger sig rigtigt ned i jorden. Hyggenykker. Vi skal nok passe på dem og gøre os meget umage, indtil de vokser så store. Ja. Den klarer du helt sikkert, Bing Kanin. Det gør du også, Sula. Sula og jeg fandt en sjov kartoffel, og vi kalder den Nesse. Og vi gav ham broccoli og chokoladekage. Men vi glemte at være forsigtige med ham og gøre os umage. Og så faldt hans næse desværre af. Så viste Arma os, hvordan man kan lave nye kartofler af Nesse og hans næse. Vi stillede potterne ud i solen og vandede dem og ventede og ventede. Nesse kunne ikke holde sig for evigt. Men se, nu har han givet os nogle nye kartofler i stedet. At plante kartofler, det er en ting for Bing. Se, baby Nesse'er. Hapsesaurus kommer. Hapsesaurus. Bare rolig, Flop. Han spiser dig ikke. I dag har han kun lyst til til gulerødder. Det var godt. Nu kommer han. Hvem mon det er? Hej, Bing. Det er Sula. Goddag, Bing. Hej, Sula. Goddag, Arma. Bing, se. Der var en dame, der lavede ansigtsmaling, og jeg er en glitrende sommerfugl. Må jeg også blive malet i ansigtet? Ligesom
selvfølgelig, Bing. Jeg kan male dit ansigt, Bing. Jeg ved simpelthen alt om ansigtsmaling nu. Åh, ja! Må jeg, Flop? Er det okay, Amma? Ja, vi har tid til en hurtig kop te. Så kom da. Lad os finde ansigtsmalingen. Kom så, Sula. Sådan. Åh, ja. Det har alle de farver, vi skal bruge, Bing. Og svampe. Wow. Og vand. Vi skal bruge vand, så vi ikke blander farverne på svampen. Og med det her, kan jeg se min ansigtsmaling. Ja. Tæne klar, Flop. Nå, hvordan skal du så se ud, Bing? Det er en overraskelse. I må ikke kigge. Okay. Kalder I så på os, når I er færdige? Yep. Er du glad for, at Sula skal male dit ansigt, Bing? Ja, det er han. Jamen godt så. Vi sidder herinde. Nå, Bing. Hvordan skal dit ansigt så males i dag? Jeg vil ikke være en sommerfugl. Men hvorfor? Sommerfugle er flotte, Bing. Må jeg være en dinosaurus? En sommerfugl-dinosaurus? Nej, jeg vil kun være en dinosaurus. Ligesom Hapsosaurus. Men jeg er bedst til sommerfugle. Så vil jeg slet ikke males, hvis jeg ikke kan være Hapsosaurus. Vent. Jeg kan godt lave en dinosaurus. Sæt dig bare op igen. Okay. Hapsosaurus er grøn. Det ved jeg, det ved jeg. Må jeg godt lige se? Sid stille, Bing. Perfekt. Ligesom Hapsosaurus. Sid stille, Bing. Man skal være rigtig god til at lave den her del lige på næsen. Du er god til ansigtsmaling, Sula. Det ved jeg. En lille smule her. Ups. Hvad? Ingenting. Det ser godt ud. Ligesom Hapsosaurus. Ved du godt, at Hapsosaurus kan spise et helt hus i en bid, hvis han har lyst? Sid stille, Bing. Ja! Og det lille... Ja, men kun en lille smule. Men Hapsosaurus er ikke lille. Men Bing! Må jeg lige se? Nej, Sula! Du har lavet lille pletter. Det ser godt ud. Se! Bing! Se nu! Jeg kan ikke lide det. Hapsosaurus er grøn. Nej, Bing. Lad være med det. Nu har du ødelagt det. Jamen dog. Hvad råber I sådan for? Sula gjorde Hapsosaurus helt lille. Men Bing ødelagde sin ansigtsmaling. Jeg ville kun være grøn. Hapsosaurus kan godt være lille. Så. Nå. Hvad stiller vi op med alt den ramachan? Jeg gider ikke lege med Sula mere. Jeg vil altså hjem! Okay, godt. Vi tager hjem. Når jeg er færdig med at drikke min ting. Jeg tror vist også køkkenet er blevet malet. Men Bing, hvordan vil du egentlig gerne se ud? Hapsosaurus. Det var det, jeg malede. Godt. Hvordan skal Hapsosaurus se ud? Altså, han har skarpe tænder. Tænder? Sådan her. Sådan der. Det er en farlig dinosaurus, Bing. Jeg er Hapsosaurus. Bing. Er du også en farlig dinosaurus? Nej. Nej? Jamen godt så. Flop? Ja? Må jeg også godt få malet tænder? Ja, selvfølgelig, Sula. Sula, nu er du en farlig sommerfugl. Du ligner en hapsesommerfugl, Sula. Du ligner Hapsosaurus, Bing. Spiser den farlige sommerfugl, Hapsosaurus, Bing. Ja, Hapsosaurus. Godt. Nu er jeg færdig med min te. Sula? Skal vi tage hjem? Nej. Vi ligger med leg. Kan vi ikke nok blive lidt længere, Amma? Sula er ikke færdig med min Hapsosaurus. Det er okay, Bing. Din Hapsosaurus er helt perfekt nu. Men Flop mangler. Må vi male dit ansigt, Flop? Må vi ikke nok male dit ansigt? Det lyder vel nok sjovt. Skal jeg sidde her? Hej. Sula kom på besøg.
besøg, og hun var en sommerfugl. Jeg sagde, at Sula måtte male mig. Jeg ville være grøn, ligesom Hapsasaurus. Men Sula malede lille pletter, og det kunne jeg ikke lide. Så jeg ødelagde min ansigtsmaling, og Sula blev sur. Og jeg ville have, at hun skulle gå hjem. Men så malede Flop nogle store tænder på mig, ligesom Hapsasaurus. Og Sula fik også tænder. Og så malede vi Flop som Floppetivus. Nogle gange kan man starte forfra, og så er man ikke sur mere. Ansigtsmaling er en ting for Bing. Floppetivus!